Her på figuren ses celledelingen kaldet mitose for almindelige kropsceller. Denne celledeling foregår i alle celler undtagen kønscellerne og resulterer i 2 datterceller, der er genetisk ens med deres modercelle. Mitosen foregår nærmest hele tiden i kroppen, alt efter behov. Mitosen er inddelt i diverse trin eller faser, som vi kan se på figuren, og dem vil jeg forklare. Første fase kaldes interfasen. Dette er cellens startposition. Alle funktioner fungerer normalt, og det genetiske materiale kan ikke ses ordentligt endnu. Anden fase hedder profasen. Her kopieres DNA'et. Nu er det dobbelt så meget DNA som normalt. DNA'et er desuden synligt, da det er samlet i dobbeltkromosomer, der hænger sammen via deres centromer. Kernemembranen begynder at opløses, hvilket gør, at kromosomerne flyder friere. Tredje fase hedder metafasen. Nu ordner dobbeltkromosomerne sig, så de ligger i cellens midtplan. Fjerde fase hedder anafasen. Tandtråde hæfter sig på centromerne og splitter dobbeltkromosomerne i enkeltkromosomer. Disse hedder også kromatider. I hver ende er der nu DNA nok til en celle. Telofasen. Femte fase. Nu deler cellen sig i 2, ved at cytoplasmaet deles og membranen indsnøres. Kernemembran dannes også, hvilket samler DNA'et. Hver celle har normal mængde DNA, som er genetisk ens fra modercellen. 6. fase, interfasen. Igen er cellen i startposition. Alle funktioner fungerer normalt, og de er genetisk ens med deres modercelle. Udover mitosen findes der også i kroppen en anden celledeling, som i forhold til mitosen koncentrerer sig om cellerne i kønsorganerne. Denne celledeling kaldes for meiosen, og den resulterer ikke i de 2 ensartede datterceller, men i 4 genetisk forskellige celler, hvis alt går godt. Og mitosen er inddelt i diverse trin eller faser. Mitosen er inddelt i diverse trin eller faser, som vi kan se på figuren, og dem vil jeg så forklare. Interfasen, ligesom i mitosen, er cellens startposition. Alle funktioner fungerer normalt, og det genetiske materiale kan ikke ses ordentligt endnu. Okay. Og så i næste fase, profasen, begynder DNA'et at blive duplikeret, så dobbeltkromosomerne bliver skabt. Dobbeltkromosomerne sidder så sammen i deres centromer. I den her tilstand kan man lettere se kromosomerne i forhold til før, nu da de er samlet i fastere former. Desuden blandes DNA fra kromosomerne, som vist her. Kernemembranerne opløses også i den her fase. I næste fase, metafasen, lægger dobbeltkromosomerne sig i centrum af cellen, fri af cellekernen. Anafasen er, hvor tråde hæfter sig til centromerne og trækker dobbeltkromosomerne til hver deres side af cellen, uden at splitte dem op. I telofasen begynder cellen så at dele sit cytoplasma, med dobbeltkromosomerne delt op i hver deres celle. Man kan se her, hvordan cellen indsnøres på midten i gang med deling. I anden metafase, ligesom i den første, lægger kromosomerne sig i midten af de nye celler nu. I anden anafase splitter tændtrådene denne gang dobbeltkromosomerne og trækker stykkerne til hver deres ende af cellen. Disse stykker kaldes kromatider. I anden telofase deler cellen sig igen ved at cytoplasmaet deles og membranerne indsnøres. Man har nu 4 i alt kønsceller med hver deres genetiske materiale. På den her måde ender vi op med celler, der genetisk set har et sæt gener, som er forskelligt for alting. Altså et sæt gener for alting. Og det svarer i alt til 23 kromosomer. Og disse er desuden forskellige fra hinanden, som sagt, som vil betyde, at afkommet, selvom de har samme far, måske ikke er genetisk ens. Hvad mindre man taler om tvillinger. Og evolutionært vil dette betyde, at det ikke nødvendigvis alle sammen vil lide de samme mangler eller sygdomme, så de vil måske dø af forskellige grunde. Der vil så normalt være nogen, der er bedre til at overleve visse situationer end andre.
Når cellerne så tilføjes en anden kønscelle fra det andet køn, dannes et fuldt sæt kromosomer. Hos mænd ser kønscelledannelsen altså sådan her ud, som vist på figuren, men hos kvinder dannes kun en enkelt æggecelle og en række ufrugtbare polceller.